Jeg har fundet fire sindssygt spændende aktier frem her til december måned 2024, eller jeg har faktisk selv fundet tre af dem, og så har du faktisk selv fundet den sidste, for det er nemlig sådan, at jeg er begyndt at åbne op i den her serie, for at I nede i kommentarfeltet kan skrive præcis, hvorfor en aktie I gerne vil have, at jeg skal tage med som den fjerde aktie i den her aktieserie, som jeg har kørt i rigtig lang tid efterhånden, og jeg vælger så fire tilfældige, og inde på min Instagram, der laver jeg så en afstemning, og den, der får flest stemmer, jamen det er så altså den aktie, der kommer med. Så husk endelig også at hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis du også gerne vil have lidt indflydelse i, jamen hvorfor nogle aktier, der er, jeg taler om her på min kanal. Så bare for at løfte sløret for den fjerde aktie, så så ikke du skal gå og vente i spænding, så er det altså Novo Nordisk, som vi kommer til at snakke om i den sidste aktie her på videoen her. Men udover det, har jeg også fundet tre sindssygt spændende kandidater frem til der, synes jeg. Og jeg tror i hvert fald særligt, den tredje af en, du måske ikke har hørt særlig meget om. Det var i hvert fald ikke en, jeg kendte, før jeg selv begyndte at undersøge om den. Og som altid, så bruger jeg jo lang tid på at lave de her videoer og så videre, så hvis du får noget af det, så vil du hjælpe mig sindssygt, sindssygt meget, hvis du gider at give videoen en like. Og husk endelig også at subscribe til kanalen. Der er kommet en masse nye følgere til. Det gør mig rigtig, rigtig glad, fordi det betyder bare, at alt det her tid, jeg bruger, jamen det er jeg givet godt ud, fordi der er flere og flere af jer, der har lyst til at se med. Så tusind tak, hvis du gider at hjælpe mig med det, og så lad os bare komme i gang med den her video. Den første aktie, jeg har med til dig, det er video. Og inden du sidder og tænker, ah Thomas, du har bare valgt en af de her helt store tech så skal du og så snakke om det. Ja, men årsagen til, at den faktisk er med her i dag, det er fordi, at der er kommet et nyt regnskab fra Nvidia. Jeg kommer ikke til at gå det sådan 100% igennem. Jeg vil egentlig bare sådan give mine tanker, fordi der er rigtig mange af jer, der skriver til mig på Instagram blandt andet. Hey Thomas, jeg nu at vi skal vi købe Nvidia, og nu vil jeg egentlig bare prøve at summe alle mine tanker omkring den her aktie op i den her video her. Og grundlæggende er at der jo altså kommet et nyt Nvidia-regnskab, og de slår altså forventningerne på alle parametrene faktisk. Og de øger altså også deres omsætning med 94%, hvis du kigger i forhold til sådan sidste år. Så det er jo fuldstændig vanvittige tal. Og det betyder at det går rigtig, rigtig godt. Og hvad er det sådan primært, der går rigtig godt for Nvidia? Jamen det er jo selvfølgelig deres datacenter og de her nye GPU'er, eller de her nye AI-chips, som de jo blandt andet sælger til de her helt store tech giganter Der kommer snart en, en ny model, der hedder Blackwell. Og øh, her var noget af det, jeg blev mærke i i forhold til, at Jensen Huang her, da han stod ligesom og skulle præsentere det, jamen det var, at øh, den her nye chip, den her Blackwell, at der er sindssygt, sindssygt stor efterspørgsel efter den, og mange, der er meget, meget, meget interesserede. Og det er jo noget, der måske også, tænker jeg, kommer til at være rigtig positiv for Nvidia i forhold til deres 2025 regnskaber deres omsætning her, fordi de er sindssygt afhængige af, at de her chips, de leverer, og øh, de også bliver leveret til tiden, og at de har store tæk igen og stadig vil købe dem. Og for lige nu, der virker det som om, at det vil de stadigvæk gerne kvæg, at der er så stor efterspørgsel på den her nye chip her. Og aktiekursen, den er altså også op med 186 hvis du kigger på sådan det sidste år. Og det er fuldstændig vanvittigt, synes jeg, at tænke på, hvor meget, at den, <laughs> hvor meget performance har været på fem år. Altså fordi det, man skal huske, det er, når vi sidder og kigger på fem år her, jamen, så hvis du har købt aktien i, hvad hedder det, 20, eller slutningen af måske sådan noget 2019-agtigt, jamen så havde du altså været oppe i dag med 2.375 procent. Og det er jo ikke en lille virksomhed. Altså, du har ikke fundet en eller anden startup-virksomhed. Nvidia har eksisteret mange år og leveret grafikkort og så videre i rigtig lang tid. Det er jo bare, fordi de har fået det her sindssygt store AI-spark, at de rent faktisk nu performer så vanvittigt godt. Så, jeg synes også, at det her det kom med en risiko, og jeg vil selvfølgelig også bare gerne viderebringe nogle af de tanker og idéer, som jeg har omkring det her. Det, man skal huske, det er, at lige nu går det godt for Nvidia. Det går rigtig godt for det her AI-salg, eller salg af deres chips. Øhm, og blandt andet jamen, så var Elon Musk ude her i sommer, og han var ude og bestille mange flere af de her Nvidia øh, infrastrukturchips, så han ligesom kunne imødekomme meget af de her ting, som han gerne ville i forhold til sin egen AI-udvikling øh, på blandt andet Tesla osv. Og, øhm, og han kommer nok også til umiddelbart at, at skulle bede om, at de her nye Blackwell-chips, når de udkommer, men han har også tidligere været ude og udtale, at han kommer også til blandt andet at kigge på selv at producere nogle af de her chips, sådan så de bliver mere produceret, eller sådan så de bliver, bliver, måske mere designet til blandt andet det, som Tesla leder efter. Og han er altså ikke den eneste, der er ude at sige det her, og jeg ved ikke rigtigt, om det her det bliver et billede, men jeg har en idé om, at på den sådan lidt længere bane, så begynder mange af de her tech måske mere at samarbejde med NVIDIA, sådan så NVIDIA måske i virkeligheden bliver selvfølgelig stadigvæk en leverandør for dem, men jeg kunne egentlig også godt forestille mig, at det måske mere blev en eller anden form for sådan konsulent i forhold til så at sige, jamen vi leverer den her del til din chip, den er måske 85 eller 90 procent færdig, så kan du selv udvikle de sidste 15 procent, så den bliver fuldstændig skræddersyet til det, som du selv har brug for. Fordi jeg tror ikke, altså jeg, man skal måske også være sådan lidt realistisk, og så sige, jeg tror ikke, de her store tech-giganter, de bare kan lave en chip, der er meget bedre end Nvidia, så man har nok stadig brug for dem, men jeg kan også godt se at lige nu, der har man for meget brug for Nvidia's chips, de performer. Og mit, mit bud er sagtens, at man kunne forestille sig Nvidia på en sådan meget længere bane. I virkeligheden bliver sådan en, en tech- konsulentvirksomhed på en eller anden måde, øhm, og det aner jeg selvfølgelig ikke, men det er bare, hvad jeg måske ville sådan have i baghovedet, inden jeg investerede i uh, Nvidia, og så vil jeg også bare vide, at lige nu går det sindssygt godt. Alle skal bare bede om de her AI-tips. Hvad hvis efterspørgselen stille og roligt begynder at dø ud? Jamen, så kunne man også godt forvente, at Nvidia's omsætning, den kommer til at blive ramt. Og så er det måske ikke sådan super sjovt at have investeret i en virksomhed, som er steget så sindssygt meget på relativt kort tid, fordi ret ofte, jamen, så kan man altså også godt risikere, action, så vil falde igen. Og så lige en sidste ting, det er, at Nvidia, de er faktisk også, der går rygter om i hvert fald, snart at de kommer med nogle nye grafikkort, der, de har jo den her 4000-serie, om lidt, så kommer der også den her 5000-serie, og øh, det er jo sådan noget, som hvis man godt kan lide at spille computer, at øh, man er sådan øh, lidt spændt på, hvordan de kommer til at performe, forretningsmæssigt for dem, så har vi jo set det sidste regnskab her, at ja, det betyder da noget, men det betyder overhovedet ikke lige så meget, som alle de her AI-chips, som de leverer til datacenter osv. Så, videre. så det var måske bare lige mere sådan en lille, en lille ekstra info, hvis du er på, på gamersegmentet, og måske også gerne vil vide lidt omkring, at de her grafikkort, jamen så lugter det altså af, at de kommer inden alt for længe. Den anden aktie, jeg har taget med til dig, der skal vi tilbage på det danske marked, og vi skal også ind for sådan byggesektoren, for det der her skal vi nemlig over og snakke om Solar AS. Og det er jo altså en international virksomhed, som øh, ligesom specialiserer sig inden for levering af produkter inden for el, VVS, industri, ventilation og klima- og energiløsninger. Øhm, noget af det, jeg synes er ret spændende ved, ved Solar her blandt andet, jamen det er jo, at øh, hvis der man ligesom, øh, får lov til at kunne levere, til de her helt store projekter, men så er det jo sådan noget der der er ret fedt for for blandt andet solar, så så de leverer primært kan man sige produkterne til øh, håndværkere, men men i virkeligheden mere til de her større byggeprojekter øh, inden for for de her områder som jeg lige har nævnt over for dig. Øh, jeg har selv faktisk også bare lige helt kort, jeg har selv den her aktie der hedder A.O. Johansen, øh, og det er, den de er altså de er også inden for sådan byggesektoren, og det, som jeg lige sådan har kunne læse mig frem til at få ud af, jamen så er det her måske lidt mere sådan B2C-segment. Altså selvfølgelig er det stadigvæk håndværkere, der skal ind på den her platform for at bestille. Men øh, jeg forestiller mig også, at det her er mere sådan, du ved, hvis jeg nu for eksempel siger, at jeg skal bede om et nyt køkken, ringer til en eller anden lokal tømmer, eller hvem der der kan hjælpe mig med det. Jamen så kunne han blandt andet godt finde på at bruge A.O. Johansen som leverandør, og så sige, at jeg køber bare alle tingene herfra. Hvor der har jeg i hvert fald et klart indtryk af, at, at solar, det kan man sikkert også her. Men jeg tror, at det er inden for større, eller det er inden for større byggeprojekter, at de ligesom, øh, ligesom, specialiserer sig primært. På en måned, der er aktien nede med 3%, og på et halvt år, der er vi altså også nede med 11%. Så hvorfor har jeg taget den her aktie med? Jamen det har jeg, fordi at øh, renten, som det ser ud lige nu, øh, fortsætter med at falde. Og det er super godt for byggesektoren, fordi det betyder, at vi alle sammen får flere og flere penge som udgangspunkt mellem hænderne. Og så kan det være, at man snart lige skal have lavet det her nye køkken, eller det her nye badeværelse, eller det kan være, at man, hvis man er entreprenør, og man skal lave en eller anden kæmpe stor byggesatsning, så kan det godt være, at det er mere convenient at gøre det nu, fordi det er billigere at låne pengene, end det var dengang, det renten måske var på 5 eller på 6 procent. Øhm, og derfor, jamen, så tror jeg også, der kommer endnu mere gang i byggesektoren. Det kan godt være, at det ikke er noget, der sker sådan lige nu, men jeg tror, det er noget, der kommer til at ske på den sådan lidt længere bane, hvis det er, at renterne de fortsætter med at falde. Og når ja, så er der faktisk også lige kommet et helt nyt fradrag fra regeringssiden. side. For der er nemlig kommet et, et, håndværkerfradrag, og vi havde set det før, at man kunne få noget fradrag, hvis det var, at man ligesom brugte håndværker til at optimere sin bolig osv. Men nu kommer det altså til at være et nyt håndværkerfradrag fra 2025, som giver mulighed for, at man kan klimasikre, at vælge mere grønne løsninger til sin egen bolig. Og det er jo blandt andet sådan noget, som, som Solar lige leverer, altså klima- og energiløsninger. Så her tænker jeg måske også, at der kunne være et eller andet form for match i, at når, hvis der kommer et eller andet form for fradrag, jamen så kan det jo godt være, at endnu flere gerne lige vil have skiftet de her vinduer, eller et eller andet, som man måske har gået og ventet lidt på. Øhm, og så igen, så kommer vi også lidt tilbage til, er Solar så i virkeligheden overhovedet den rigtige virksomhed, fordi at, øh, jeg er ret sikker på, at de fokuserer på endnu større projekter. Men det er bare for at sige sådan alle de her ting, som op med lavere renter. Nu begynder der også at komme håndværker og der nogle ting. Jeg tror, der begynder at komme gang i byggesektoren, og så vil jeg rent personligt gerne være eksponeret over for det. Jeg valgte A.O. Johansen til min egen portefølje, men for også at vælge en lidt anden aktie og vise over for dig, så kunne man altså overveje, om man skulle kigge lidt på Solar. Selvom den er faldet rigtig, rigtig meget, den er faktisk faldet med 31% på et år, men på et eller andet tidspunkt må det jo også vende, øh, hvis at renten ligesom øh, fortsætter nedad. af. Så det er ikke en, jeg måske vil købe lige nu, men øh, jeg vil nok holde øje med den, og øh, se om det var en, der kunne passe ind til min egen portefølje. Måske, hvis man er interesseret i byggeaktier. Den tredje og øh, den sidste aktie, som jeg selv har fundet, jamen det er altså en af de øh, sådan helt, øh, helt anderledes, i forhold til hvad jeg nogensinde har snakket om her på kanalen. Det er altså nogen, der hedder Intuitive Machines, øh, eller hvis der du skal have jamen så hedder de altså bare øh, l u -N -R, Luna. Øhm, og det passer meget godt, fordi Luna, det lyder sådan lidt som, øh, som, månen, og de specialiserer sig nemlig rigtig, rigtig meget med månen. Så det er sådan en, en amerikansk rumforskningsvirksomhed, øhm, og hvis det er, vi bare lige lynhurtigt kigger på aktion, bare sådan lidt for sjov her, så på en måned, der er vi op med næsten 71 procent, og til dato er vi oppe med næsten 500 procent. Det er nok okay, heller ikke nu, at man skal have ud og købe det her, men det er bare for at sige, at den her branche eksisterer, og space Tech er altså noget, der, der virkelig er sådan på vej frem. Der findes en masse virksomheder, særligt efter Elon Musk og SpaceX, ligesom fandt ud af og viste, at hey, man kan altså sagtens gøre det her, altså man kan sagtens privatisere den her branche, sådan, så det ikke kun er NASA og de helt store regeringer osv., der, der specialiserer sig inden for, for rumteknologi. Og så er det som om, der kommer mange flere spillere med, eller der er mange flere spillere på markedet. Og en af dem, jeg så har fundet frem, jamen det er den her. Og bare for god ordens skyld, så hørte jeg om den i en podcast, en podcast, der hedder Aktieuniverset, hvor Mads Christiansen blandt andet med, som han har, han har tidligere været med i Millionærklubben. Altså altid, finder nogle ret fede aktier. Og en af dem, han nævnte under space Tech delen det var den her. Og det er sådan, øh, det er sådan virkelig, altså det, det er jo ikke en, hvor jeg kan sidde og kigge på regnskab, øh, men jeg kan prøve sådan at fortælle dig nogenlunde, hvad det er, de laver så de siger altså, at de har sådan tre overordnede sådan, øh, ben ligesom at stå på. Og det ene, jamen det er altså deres delivery øh, system, altså sådan, så de rent faktisk specialiserer sig i at få fragtet ting fra jorden til månen. Øhm, og det er, sådan, det er primært månen, som jeg har kunnet læse mig frem til i hvert fald. Det er primært det, som de specialiserer sig i. Så der er ikke noget med, at de også skal ud til Mars og sådan noget. Det er primært månen, eller månen, som, som de ligesom har, øh, ja, har i. Så øh, nummer to, det er det her i forhold til data services, jamen, det er altså, at man skal sikre sådan datatransmissioner, sådan så man blandt andet kan kommunikere fra måden og til jorden, vi kan også prøve at se det lidt her øh, nede, altså i forhold til sådan, så man rent faktisk kan kommunikere. Og den tredje, jamen det er så sådan hele den her space-infrastruktur, som de altså også snakker om, og inden for det her forretningsområde, jamen der har de altså også lige sikret sig en helt ny kontrakt, der blandt andet gjorde, at Actions D med 62%, øh, og den her kontrakt, jamen den er altså på 4,8 milliarder, Dollars. Og aftalen går egentlig ud på, at man nu kommer til at bruge de her luna øh, satellitter til netop at optimere sådan kommunikation fra øh, blandt andet månen Og det er sådan noget, som NASA før i tiden ligesom øh, selv har siddet på. Men nu begynder der også at lugte lidt af, at der kommer nogle sådan private virksomheder ind og overtager nogle af de her ting fra NASA. Og her er det i hvert fald ret tydeligt, at der er penge i det her space tech fordi at man kan vinde så stor en, en kontrakt her. Og det er ikke rigtig, det giver mening, at jeg sidder og prøver at vise dig noget regnskab og så videre, for lad os være helt ærlig, sådan, altså, hvordan vil du prissætte det her? Det er sådan, i min verden, så nyt, altså sådan, i forhold til, at man skal lige finde ud af, jamen, altså, det kan være, at du måske kan fortælle mig i virkeligheden, jamen, hvor, stor, øh, hvor stor, business er der i, at øh, man er ekspert på måneteknologi, og man øh, kan få fragtet ting til månen, og man kan kommunikere med månen. Jeg aner det ikke, men øh, hvis du ved det, jamen, så kan det jo være at, øh, at du kan hjælpe os andre nede i, i kommentarfeltet. Øh, helt generelt set, jamen, så er det altså sådan at øh, jeg synes at det her helt generelt set så synes jeg at det her er et sindssygt spændende område. Det er også virkelig også svært ved sådan, at prøve 100% at forstå, hvad nogle af de andre inden for sådan samme område de laver. Øh, men som jeg har læse mig frem til, så de her de specialiserer sig altså primært som sagt i månedriften eller månen generelt set. Og øhm, hvor stor forretningsområdet så er der, om det er færre af aktien afsted, 500%, som jeg viste dig lige før, øhm, altså på, på et år eller på år til dato, det aner jeg ikke. Og jeg vil nok heller ikke, det er ikke en, jeg vil købe lige nu måske, men det er nok en, jeg måske vil holde lidt øje med, og så er det også sådan vigtigt for mig at sige, det er nok også max en, en at jeg vil smide et par procenter efter i min egen portefølje. Men hvis man leder efter sådan en joker, og det kan jeg jo godt lide at have med her i de her videoer en gang imellem, så synes jeg helt klart, at man måske selv bør læse mere op på blandt andet den her virksomhed, og også se, hvad der findes af konkurrenter inden for sådan det her space tech område. For jeg tror, det er et område, der på den lange bane kommer til at blive endnu større. Også fordi, bare lige en sidste ting, mens jeg husker det. Også fordi Donald Trump blandt andet har været ude at sige, også fordi han er så gode venner med Elon Musk, at han selvfølgelig også gerne vil have, at NASA stille og roligt begynder at, at fragive nogle af alle de her opgaver, som de måske har haft, og begynder at uddelegere til private virksomheder. Så jeg tror, det er et område, der inden for de næste fire eller fem år kommer til at blive meget større. Jeg aner ikke, om den her aktie og den her virksomhed kommer til at være en af dem, der performer godt, men det var bare et bud fra min side i forhold til, hvis man gerne vil ind i Space Tech, jamen så kunne man måske kigge lidt herover øh, og se, om det var noget, der kunne passe ind for en selv. Og så er så altså kommet til den fjerde aktie, som I har valgt, og det er så altså Novo Nordisk. Og jeg kommer ikke til sådan at fortælle 100 hvad de laver, fordi det, de er primært er mest kendt for i øjeblikket, i hvert fald, det er deres Vigovi, det her slanke øh, midler det her medicin mod fedme, øh, sådan så man kan tabe sig. Og øhm, hvis vi kigger over til dato, så aktien er aktien op med 7,14 Men jeg tror også, at i en årsag til, I gerne vil have, at jeg kiggede på den i den her video, det er fordi, hvis vi kigger på den fra toppen, som den var i omkring sommer her, i omkring juni måned, og så til, til nu her, jamen, så aktien er aktien altså faldet med ja, lige knap 27 procent. Så spørgsmålet er jo, er det nu, at vi ligesom skal ud og købe Novo-aktier, fordi de er faldet? Øhm, og jeg tror sådan, det kan jeg ikke svare dig på, men det jeg kan svare dig på, det er, at jeg kan give lidt information om, hvordan jeg i hvert fald ser det her marked her. De har en helt stor konkurrent over på den amerikanske marked, der hedder Lilly. De laver, som jeg kunne læse mig frem til, mere eller mindre et en en produkt. Det, det, der, det er sådan lidt forskelligt om, hvad man læser om Illalili, så er lidt bedre end Novus eller omvendt. Men den helt eller det helt korte svar er, at det her er den største konkurrent, der er. Så lige nu skal du forestille dig, at de her to, det er dem, der lidt ligesom battler om det her fødmemarked. Det er et vanvittigt stort marked, fordi der er bare rigtig, rigtig mange, der er overvægtige. Derfor er det et billion dollar business. Rigtig mange virksomheder vil dog også gerne ind i det, fordi der er så mange penge i det. Og derfor begynder der altså stille og roligt at komme sådan mindre virksomheder, der prøver at lave, lave nogle forsøg, sådan så de måske en eller anden dag kan blive konkurrenter til Novo og Eli Lille. En af dem er en dansk virksomhed, der hedder Gubra, og på et år, eller på år til dato, der er den altså faldet, sted undskyld, med 412 82%. Det, der er ret paradoxalt ved den her virksomhed, jamen det er, at lige nu øh, der har de ikke noget produkt overhovedet. De har lige vist nogle positive takter i et fase 1-forsøg. Så det betyder altså bare, at det er selvfølgelig godt, at fase 1-forsøget gik fint, men der går stadig rigtig lang tid til, at de nogensinde har et produkt, hvis de overhovedet nogensinde får et produkt, der rammer markedet. Men at den kan stige så meget på et fase 1-forsøg, og sådan forventningerne om til, at de måske en eller anden dag får et produkt, Jamen det viser over for mig bare, hvor stort det her fedmemarked er, og hvor, altså, hvor vildt det hvor mange penge der i virkeligheden er i det her marked her. Det ved Novo også godt, derfor, så bare for at prøve at følge lidt med efterspørgselen, der købte de altså også tre fyldefabrikker, sådan, så de kunne ja, ja, følge lidt med, med efterspørgselen, og den, den købte de altså for 76 milliarder kroner. Så de ved godt, at det her virkelig er billion dollar business, de ved også godt, at det er nu, de virkelig sådan skal malke det, fordi der er ikke super meget konkurrence på markedet, Øhm, og derfor så, øh, så gør Novo også, hvad de kan for at følge med den her vanvittige efterspørgsel Mine tanker omkring det her, det er at lige nu, der står Ila Lili og Novo Nordisk godt Men jeg tror også på den lidt længere bane om nogle år, der tror jeg også, der begynder at komme nogle flere konkurrenter på markedet Jeg tror, der kommer øget konkurrence Og så er spørgsmålet bare, er Novo, øh, har de så mange store eller er de så store, at det er sådan lidt lige meget, at der kommer flere konkurrenter og det samme med Ila og Lili måske, eller at de her konkurrenter kommer de ind og ligesom kunne spise noget mere market share, sådan så det kommer til at gå ud over Novo Nordisk forretning. Og det kan jeg simpelthen ikke svare på. Men det synes jeg bare er nogle ting, man skal sådan tænke på, inden man investerer i Novo Nordisk. Når det så er sagt, så er den jo faldet, og jeg tror stadigvæk på den meget lange bane, at nogen de kommer til at klare sig rigtig fint. jeg tror ikke, det bliver sådan en aktie, der kommer til at lave 100% afkast om året. Men jeg tror, det er sådan en aktie, der sådan på den lange bane, du ved, kommer til at performe ret stabilt. Um, en ting jeg bare lige vil nævne i forhold til Novo, jamen, det er jo det her med Donald Trump. Han kommer til at være USA's præsident her fra det nye år, og han er jo rigtig meget på det her "Make America Great Again". Og han kommer til at promovere og fremme amerikanske virksomheder um, så meget som han overhovedet kan. Og Illa Lili de har altså hovedsædet i USA, um, og jeg kan ikke lige lure om det her kommer til at være en, altså, du ved, om det så kommer til at være en fordel for Ila i forhold til Novo Nordisk, fordi USA er et kæmpe stort marked. Så det må du også selv lige prøve at læse mere op for Men jeg synes bare lige det var noget info Jeg lige ville prøve at videregive herfra i hvert fald Så det var altså de fire aktier som jeg har taget med til dig Her i den her video Husk at skrive hernede i kommentarfeltet Hvorfor en aktie som jeg skal kigge på i til næste måneds video Og så husk at og følge med på Instagram Så du altså også kan være med til at bestemme Præcis hvorfor en aktie det altså bliver Tak for at se med i den her video Og så må du have det rigtig rigtig dejligt Så vi bare ses i den næste